Hejsa, alle sammen. Jeg har fået mit Minecraft til at ikke lægger så meget. Den er oppe på 15 til 20 frames af FPS hedder det. Det er fedt, synes jeg. Men jeg har allerede bygget en workbench, så har jeg nogle træer, så lad os få en gang. Det synes jeg er fedt. Jeg vil starte en serie her med Minecraft. Det synes jeg er så glad over det, at jeg kan gøre film Minecraft uden så meget væk. Jeg synes det er dejligt, rigtig dejligt. Jeg kan ikke især når det er fuldt. Jeg havde aftalt det, så jeg ikke vil hugge. Så kan jeg begynde nogle fint af den. Oh fuck. Det der var det lige væk. Det er ikke det. Ja. Det er noget, der kommer en gang imellem. Det må vi leve med. Men jeg skal i hvert fald få et hus. Det er så stort træ, så det bliver ikke fedt. Og det gider jeg ikke kunne. Men jeg har... Nej, det ved jeg ikke, om jeg sagde, men i min info om kanalen, der sagde jeg... Det ved jeg ikke, om jeg sagde, men det kan jeg ikke huske. at jeg nok ikke ville finde Minecraft, fordi det laggede så meget. Det gjorde det før. Det gør det ikke mere, fordi jeg har fået til at virke nu. Og det er rigtig dejligt, synes jeg. Og jeg kører med HD Texture Pack, som jeg kan ikke huske, hvad det er. Det er dejligt. Mega. Men ja. Jeg synes, det er fedt. Det er rigtig fedt. Det var i går, jeg filmede den der info på kanalen. Det var i går. Tror jeg. Det er den nyeste, jeg lige har fået ind, fordi de andre, de har været for lange og sådan noget. Men jeg tror, de har lige blevet sådan 5-10 minutter lange og sådan noget. Ja. Jeg tror, jeg skal over bygge et hus. Jeg tror, det var spawn-region for noget. Så det er lige smukt. Det var lige, for jeg lige sidder og smukt. Jeg vil smukke mine venner. Og så spawn region. Nej. Hvordan sætter det? Ja, det går ikke altså godt. Det er helt. Det er 2. Så 3. Spawn point eller 3. Spawn point. Okay. Så spawner vi der. Skal lige lave en hard. Jeg har ikke fuld skærm på mit Minecraft. Nok derfor. Det er derfor, det ikke lækker, tror jeg. Det er det her. Sådan. Og det. Og det. Så er det en gang vores mine. Så det er tid her. Nu kommer der lidt sten. Ja, nu begynder det med lort. Det er lort. Så og den der vi skal fjerne. Det er lige for at gøre sådan her. Så er det. Og jeg tror vi tager sten, så vi ser mig sten på fod. Ja da. Så det er bare lidt jorden så.
Det var meget godt i dag. Jeg tror, den her serie, jeg tror, jeg vil begynde at bare filme den her til at starte med. Håber jeg. Altså, filme den kun, og så vil jeg ikke filme andet i den tid. Jeg vil bare filme den her serie, og så vil jeg sådan måske stoppe serien, når vi har booket det hele, og så måske lave en ny sæson, eller ny. Eller også vil jeg bare lave flere episoder efter lidt tid. Så kan jeg bare skrive noget i beskrivelsen af det. Den serien, det måske stopper der, for at sådan jeg kan begynde en ny, eller noget andet spil, Terraria eller Garry's Mod eller sådan noget. Eller Need for Speed World. Det er også meget fedt, det er faktisk gratis inden på I skal bare gå ind under, hvad hedder det, ind under, og det hedder, I skal bare købe på Google, og så skal I søge for Need for Speed World bare, og så kommer der sådan en link, hvor der står download now, eller sådan noget, download for free, eller sådan noget. Så kan I bare download det. Der kan man bare sætte det op i rigtig god grafik, og så kan vi sætte det ned i mega dårlig grafik. Sådan, men ja, det er mega fedt. Jeg skal ikke tage den, nej. Nej. Så clean står det, så der vil nok lige have. Det er vores minikiste, der putter vi vores mine ting. Vi skal lige have noget sten. Ej, vi skal have noget sten hakke her. Så ned, der var også en sten økse. Sådan der. Den var den smuk. Jeg har sat nogle indstillinger ned, sådan at sådan for eksempel min arm den ikke bevæger sig. Så. Jeg stikker det. Jeg sætter det til sig. Shit. Jeg hader at spille med den. Ja. Det er fedt. Men så skal vi have bygget sådan en, hvad hedder det, en pistondør. Så skal vi bare lige ned og finde noget meget redstone. Så kan vi bare lige bygge sådan en redstone og sådan noget pistondør og sådan noget. Men jeg er ikke så god til at bygge zombie spawn og XP farm hedder det vist. Det er ikke så god til. Det kan en venner finde ud af. Det kan være, at jeg kan lave lagen herude og sådan noget. Men ja, det er fedt. Ja, man, ja. Så kan vi i gang med hjerner. Men jeg håber godt nok, at den her serie, den bliver til noget. Fordi alle de andre ting, jeg har prøvet at finde, det er sådan bare blevet blæst og kvæst. Det er godt. Så. Ja. Jeg håber også, at jeg kan filme noget Hunger Games med min ven. Mig og mine venner, vi har sådan, hver gang vi sammen spiller Hunger Games. Og sådan noget. Det synes vi er mega fedt. Og så har min ven lige fået Skype, så kan det være, at vi kan spille sammen. Men det ved jeg ikke, om vi gider at filme måske, det tror jeg. Det ved jeg ikke. Det kan vi finde ud af. Den er 3x3 min, den bliver 3x3. Jeg tror, den er min, det er vist det. Jeg tror, det bliver nok ikke den eneste, vi laver. Fordi jeg tror, vi skal have rigtig meget sten, så vi kan bygge et rigtig nice hus. Hvor vi bygger alle mulige flere etager og sådan noget. Og så tror jeg måske, til sidst, hvis det bliver godt, så lægger jeg måske custom ud til det. Sådan at andre folk, de kan også spille på det. Det synes jeg er nice. Jeg har prøvet at hente et par custom maps og sådan noget. Hvor
Nu er jeg bare begyndt at grief. Ja, så ikke fordi jeg griefer på server og sådan noget, det gør jeg ikke. Jeg gider det ikke. Jeg er blevet bandet på én server i det hele taget. Nej, to. Den ene, det var fordi, der var sådan en. Han sagde, at jeg skulle gå væk, og jeg vidste ikke, at jeg skulle gå væk, for jeg troede, det var bogen. Jeg skulle gå væk, fordi jeg var inde på sådan en bog, jeg havde bygget. Så gik jeg ud af bogen, og så blev jeg bandet, fordi han mente, at jeg skulle gå ud af serveren. Og så er jeg faktisk ikke omfattet igen. Og så er jeg blevet bandet på en anden server, hvor mig og min ven, det var der, hvor jeg lige havde startet med Minecraft. Det er en af de første opdatering, eller hvad det hedder. Nu har vi ikke mere. Har vi 1,1,1 og sådan der. Der er mig og mine venner over, og så det var sådan, altså det vidste vi ikke, at det var sådan en rigtig god server, fordi Notch han spiller faktisk på den. Altså creator. Fake. Så det vidste vi ikke, men det tror jeg slet ikke, han var inde på den der, men så var vi blevet bandet, fordi vi var gået over og tage noget diamanter for sådan nogle diamantblokke. Nu er et hus til diamanter. Det er også lidt fristende. Og det. Så. Jeg er på peaceful, fordi jeg vil ikke finde nogle monster og sådan noget. Det er kedeligt. Det er nok ikke, men det kan være, at jeg sætter den på. Jeg spiller ikke for at rende rundt og dræbe monster. Jeg spiller for at bygge sådan nogle ting og få et. Altså, jeg synes ikke, altså det er fedt nok nogle gange at rende rundt og dræbe monster og sådan noget, men det ødelægger bare når man creepers og sådan noget, de ødelægger ens hus, hvis de springer ud på det. Det synes jeg ikke er fedt. Så derfor har jeg den på peaceful. Men hvis jeg finder en spawner og sådan noget, så tror jeg godt, jeg sætter den på normal eller sådan noget. Fordi jeg kan godt, jeg vil gerne have XP, hvis det er, jeg kan finde ud af det. Så kan det være, at jeg kan søge på YouTube eller sådan noget der. Så. Men en af mine venner, vi har spillet på en server, hvor vi fandt en spawner, så lavede en af mine venner, som hed Tobias, så lavede han det om til en XP farm, hvor det var mega fedt. Så vi bare grænse derned. Jeg skal bare stå og drikke det. Jeg har faktisk egentlig ikke brug for noget svær. Jo, det har jeg faktisk. Hvis jeg skal dræbe dyr og sådan noget. Hurtigst. Så tager jeg sådan en bue. Men jeg tror måske, jeg sætter monster på et tidspunkt. Men der er sådan nogle streger med siden af også. Jeg tror, vi går op og lægger det her i kisten. Så skal vi også til at lave den varmedel, så jeg hedder. En ovn. Og så tror jeg, vi skal tak den episode. Så der, og så varmer vi det her, det varmer vi nummer 3. Vi har ikke købt nu. Og så putter vi det her der, og så siger jeg farvel.